Halløj, og velkommen til, og et rigtig godt nytår. Håber, I havde en fantastisk aften, og der er ikke nogen, der kom til skade. Jeg gjorde ikke. Jeg har været ved et par gange, men det er fordi, jeg var sådan lidt, jeg ikke har haft nytårsbriller, jeg havde de sikkerhedsbriller på, og så havde jeg løbet rundt med sådan nogle ting i hånden, og det går rigtig galt. Men det skal man ikke gøre, og det gør jeg heller ikke mere, det gør det jo mindre. Dumt. Jeg var en dum unge, endnu er jeg bare dum. Men der kom en ny crewpack, og altså, jeg havde håbet på noget lidt federe, men man får hende her, og man kan ændre håret, man skal have det store hår der. Og så er der den der, og den der, hvilket, altså den der er meget fin, men altså, jeg synes det er lidt dovent, når det er, at det er sådan nogle reskins. Jeg får sådan en backbang som sådan en der, og sådan en der, jeg ved ikke, hvad jeg skal forestille. Hvad hedder den? Stealth Hardcase. Ja, det giver rigtig god mening, hvad det er. Og så får man en pickaxe, som også har to styles, der sidder for en, man lige bruger. Og det bliver den der. Men jeg har taget den backbling på, for sin backbling grimt, og så taget det der rap på, fordi det passer måske lidt til, I guess. I don't know. Så ved jeg ikke med det her, det synes jeg er lidt mystisk, men det kan godt være, at der kommer noget. Man har sådan en ekstra her, det har alle åbenbart. Men der er ikke mere, man kan åbne. I don't know, måske kommer der en ekstra gave på et tidspunkt. Det kunne være lækkert. Men flere gratis ting, det er bare en loading screen. Men altså, alt er gratis, det er godt. Så vi kan ikke klage. Men ja, vi skal ind og spille. Det er også meningen, jeg faktisk gerne spille med de her Cobra Kai outfits, for det synes jeg faktisk, der er meget federe. Men den tror jeg ikke, der er lige så high. Eller, jo, det er godt med high omkring dem. I don't know. Vi bruger hende i dag i hvert fald. Pickaxen er faktisk meget clean, synes jeg. Det er ikke så stor. Den er meget nice. Skinnet, altså jeg ser også meget pænt skin. Jeg gad bare godt, at man kunne ændre håret, ligesom man kunne hende den anden slå. Så når hun kommer og får sådan en hestehale, så det ikke fylder så meget. Men det er måske bare mig. Men jeg har ikke rigtig spillet en Fortnite i... Ja, hvornår jeg sidst spillet? Det har vel været... Ikke den 27. eller sådan noget. 28. Der spiller Creative eller noget andet, men altså det er ikke. Så jeg er nok rusten, men det... Ja, det er fint nok. Det handler heller ikke altid om at vinde. Det gør det lidt, men vi kan også godt hygge os alligevel. Jeg ved forvirrende, at man er hvid marker og alt det er hvidt. Men det forsvinder, hvis der er snart sneen. Og det forsvinder helt. Det er faktisk ærgerligt. Jeg håber lidt, at der vil være sådan, måske heroppe, at der var lidt. Det mener lidt om det gamle map, eller det første map, med der både noget ørken og noget græs og noget, sne. Hvor nu? Jeg ved ikke, hvor lander vi hen? Vi lander... Kan jeg nå hele vejen herover? Vi får noget, jeg kan ramme lagmanden med, det kan jeg mærke. Ja, det er nej. Der er ikke noget våben! Nå. Det er selvfølgelig uheldigt. Ja, yeah, sorry. Ja, yeah, du får lov til at leve. Hvorfor er der ikke noget våben? Altså, hvad? Nå, jeg klinger sig tilbage. Det er faktisk alt om. Det er nok meget nice. De kan være lidt irriterende, synes jeg, men ikke sådan vanvittige. Så... Altså, det er ikke det værste, de kunne tilføje. Tænker jeg ikke. Nå, han har hyret ham. Åh, det var ikke engang. Ups. My bad. Jeg tror du var ham, jeg skulle skyde. Ej. Okay, der er to her. Nå, der er to her. Ah. Så derfor. Okay. Og det er ham, der er den anden. Jeg var sikker på, at der var en anden, men det er fordi, det lyder selvfølgelig som... Også som... Ah, men altså... Hvorfor har han hyret ham? Hvor er det, julemanden? Hvordan er det lige, jeg kommer op fra? Jeg ved ikke. Altså, jeg forstår ikke det sted her. Skal jeg op her, right? Nej. Det her, det er, altså... Ja, det er et mystisk sted. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Jeg kan høre ham. Hvor er derovre? Han sidder fast derovre, eller hvad? Giv mig en gave. Tak.
kan ikke sætte noget der. Hvad fanden sker der? Det er super. Fedt. For han er stadigvæk. Åh. Oh. Så er det faktisk mig, der er julemanden nu. Hvordan fanden er det her for... Og hvis jeg havde et rette stykke kostyme på lige nu, det havde været genialt, jo. Skal du med? Okay, du må godt komme med. The more the merrier. Glædelig jul! Eller noget. Pis. Er du med på? Gider han ikke. Den gider ikke på. Nå, okay. You want your present? Present? Let's go. Just for you. Wait! Au! Nej, julemand. Nej. Julemand, det er fandme dumt, det der. Ja, det. Så kunne være julemand som en griefer 3, det er fandme højt, det. Ej, det var en dårlig gave, han fik alligevel. Okay. Det er uheldigt. Oh fuck. What the fuck? Don't hit me. Jamen altså, sådan har han lige på mig, og så... Yep. Og det gør ham, den anden, der sidder. Altså, hvad fanden sker der? Det alt gik så godt, og så kører jeg ind i et træ, og så bliver julemanden sur. Altså, hvad fuck? Jeg rammer ingenting lige nu, det må jeg bare indrømme. Men det havde heller ikke forventet, jeg gør. Derfor jeg tænkte, så kunne jeg tage et sidejob. Tage et sidejob som julemand. Hvis jeg prøver med at ramme, så kan man bare køre rundt og være venlig ved folk. Men det gik så legalt. Eller jeg prøvede også at køre ind ned, men så blev vi venner igen. Så det er okay. Men så blev julemanden sur på mig. Og det er også træls. Jeg blev også bare skaldet af en shotgun af en, der lander lige hovedet på mig. Altså, men hvis det er mig, der ramte ham, så er jeg ramt på 40. Altså, hvad fanden? Ja. Yeah. 42 faktisk. Jeg er også vildt, at I ikke fikser den bug endnu. Altså, det er legit. Jeg har lavet 5 sæsoner eller sådan noget, der var en ting. Og det, altså, det sker stadig. Det sker ikke så tit. Men det er frustrerende, når det sker. Altså, oh my god. Man kan bare heller ikke hotdroppe mere. Det kan man godt, men man får bare ikke noget ud af det, fordi... Man får ikke nogen ordentlig shotgun til at gøre damage. Så ender man i en SMG mod A eller en fight, og så mister man en masse liv, så har man ikke noget liv efterfølgende. Ja, jeg skal bare lidt. Der er ikke noget at hotdroppe. Jeg har sgu lidt tillid i dag, men det er faktisk stadig mest tillid i mig, og det ved jeg også godt. Og jeg tror, der er mange, der er enige med mig. Jeg ved, Golden er enige med mig, og han er en gamer, det der spil. Skilvist matchmaking. Fuck off. Altså, jeg kunne spille arena, og det ville være nemmere end at spille. Nu kan godt, nu har jeg ikke nogen penge i arena, så på den måde ville det jo nok være nemmere, men... Så hvis jeg får nogle point i arena og kommer sådan lidt op, så vil det stadig være nemmere end normal casual. Og det burde jo bare ikke være en ting. Så kommer der en tredje mand! Let's go! Yubi! Fedt! Hvorfor er der 7 mand herude? Altså, det er jo lidt... det her spil, det tilter mig så meget. Altså, det har faktisk været en god jul for mig, men det er også fordi, jeg kan spille så meget Fortnite. Jeg tror, det her har været god til mig. Fordi hold kæft, det giver en... Ja... Man får sgu lidt skidt en gang imellem, fordi det er godt nok forfærdeligt spil. Og det er virkelig ærgerligt, for jeg er stadig hype på det med det, altså en ny map, og det er nyt og det hele, men det er bare lort, altså... Når man skal spille, altså... Du kan ikke komme clean ud af en fight mere, det, altså, og så altså third parties, det er totalt strong. Både dem, der kommer sådan lander på dig efter, men også når du sidder på afstand med en MK7 rifle, og bare står og skyder... Og får kills. Altså, det er så... Ej, der er ikke meget positivt at sige lige PC, det er der altså ikke. Jo, Winterfest er meget nice. Med gratis ting, og jeg kan også godt lide de her tillernates, og selvom de er ikke så gode, men jeg synes, de er sjove.
fucking meget fedt at have gode penge i det spil. Og bare beskyld. Jeg kan simpelthen ikke tage en væg, om det så galt mit liv. Altså, det er så frustrerende. Hvorfor er det en til? Og de får den så tit first eller second try, så det var mig. Hvad skulle det give en væg også? Altså, hvad fuck? Noget andet, der er også irriterende. Jeg har mange ting at sige. Men det er fordi, det er så, altså... Man er nødt til, man skal jo have en shotgun med. Det behøver man ikke, men det føler jeg, man skal. Men, og så skal man have en AR med. Og så skal man omrøde sig en SMG med. Og så synes jeg også, man skal have Spider-Man med, så man kan komme rundt. Og så skal man have noget healing. Og når man har det, så kan man jo ikke have nogen af de nye ting. Jeg vil gerne have Tiller-Nades med for lol med dem. Jeg vil gerne have, Klingers med for lol med dem. Men det kan man ikke på grund af skibets matchmaking. Man kan ikke have det sjovt med de nye ting. Og det synes jeg bare, der er irriterende. Fordi når der kommer nye ting, så vil jeg gerne have at lege med dem. Men det, altså, så kan man bare ikke vinde. Og det er bare nederen. Kan man godt, at man skal pisse heldig. Og altså... Jeg hader bare skibets matchmaking. Jeg tror, det er det, der på season generelt. Og det ved folk også godt. Og jeg vil ved med at have det til evigt tid. Altså, det er forfærdeligt. Min taske ligner et ansigt. Igen men væk. Altså det er mest færdigt, jeg bruger længe det her. Jeg elsker Fortnite. Dippa dippa dum. Det er et godt spil. Papa di dig. Jeg elsker Fortnite. Dippa dippa dum. Men i dag, der... Vi skal bare lige have en anden plads. Det kan godt... Det. Eller vi skal bare lige have et godt game i hvert fald. Vi burde ikke vinde. Nu skal jeg bare have nogle kills. Og ikke... Ja. Ikke beskudt igennem væg igen. Kunne hjælpe på det faktisk. Det ville være super. Prøv at nære. Så føles det lige godt kort. Når han læser en, og så er det nære. Og så er det bare sådan. Nå. Joey. Sorry. Det havde været stramt, hvis han havde fået mig der, synes jeg. Jeg glemmer altid, at man kan bruge den til det. Nogle gange er det så meget rart. Åh, oh, for fanden, det var heldigt, han ikke kunne ramme. Ved du hvad, det takker vi for. Jeg ved ikke, om det er worth mate, men okay. Nå, no, måske. Nej, så rammer han et helt vildt godt clean skud. Ah! What toxic, hallo? Okay, det er selvfølgelig ikke mere. What, han gjorde meget, han ramte clean. Ej, han var en gamer, han var dygtig, han var godt. Men ved du hvad, altså efter alt jeg har været igennem, så tager jeg gerne en anden plads. Det er helt okay med mig. Fordi... Jeg spiller som en hat, legit, altså det er så vildt, så dårligt jeg spiller. Men, ja, sådan er det, når man ikke kan spille noget lyd, og når der er skilt bedst med matchmaking. Fuck det, jeg har sagt et par gange, men jeg bliver ved med at sige det. Altså, det går jeg til valg på næsten, hvis det er, det er lige før. Det er lort. Men, altså ja, det er okay, en anden plads. Jeg tror, jeg fik også et par kills. Ikke mange, men i forhold til resten af tiden i dag, fik 5. Ja, men altså, hvis man sammenligner. Det var en skuffet dag. Ja.
Men jeg tænker, jeg holdt en lille så det er en pause, men jeg magt ikke lige omkring nytår lige at optage så meget, for der var så meget larm udenfor med folk, der skød fyrkeri og sådan nogle ting. Og jeg skulle til at klippe det ud, og det magtede jeg ikke. Men nu tænker jeg, nu går jeg da lige stille i gang igen med at spille. Nok stort set hver dag. Så jeg tænker, det bliver bedre. Nok ikke meget bedre, men lidt gør det. Så hvis du kan lide videoen, må jeg meget gerne smide et like. Og så måske lige skrive, hvad I synes om crewpacken. Altså, den er okay, synes jeg. Ikke den værste, der har været. Det er heller ikke den bedste, for den er ikke så original. Selvom det er dem, der har lavet skinnet. Men, altså, ja. Yeah. Det har jo bare hende den anden. Slåen. Og det eneste er, at her der kan man faktisk ændre hårdt. Man gør sådan, at det ikke fylder så meget. Jeg synes, det er meget nice. Det kan man ikke med den der. Det er så lidt stort hår. Men ja. Jamen tak. Gerne give videoen en like, hvis du har stort pris på. Og så må jeg have en god dag. Og godt nytår selvfølgelig også. Bye bye.